Ja. Så, ja. Nej, men det er svært. Just double check. Ja. Ja. Okay. In 10 seconds, sir. I'll be ready. Okay, Yeah, I'm ready. good. Okay, så jeg tænker, vi starter med, hvornår du egentlig kom til Danmark. Hvor gammel var du? Jeg kom til Danmark, da jeg var 13 år gammel, i slutningen af 99. Og oprindeligt der kommer jeg fra Afghanistan. Og der første dag, der landede jeg i Aalborg Lufthavn i Danmark. Til et helt andet verden, end jeg var vant til. Mine forældre stod i Aalborg Lufthavn og tog imod mig sammen med 2 af mine søskende, hvor vi havde boet alene i Afghanistan i 6 år. Okay. Så hvad var anledningen til at komme hertil? Jamen altså, min far og forældre, de er politisk flygtning fra Afghanistan. Og de flygtede så fra Afghanistan, men de kunne desværre ikke nå at tage alle børnene med. So are you ready? Yep. Okay, så hvornår kom du til Danmark? Jeg kom til Danmark i slutningen af 99. Ja, hvor gammel var du der? Jeg var 13 år gammel og landede i Aalborg Lufthavn som 2 af mine søskende, hvor mine forældre stod klar og tog imod os i Aalborg Lufthavn. Til et helt nyt verden, end vi var vant til. Så det var noget anderledes, noget nyt at komme til. Så hvad var det nye? Hvad var det, som du oplevede, da du kom her? Altså alt var nyt. Vejret det var anderledes. Duften af Danmark var anderledes. Mennesker så anderledes ud. Påklædene var anderledes. Så det hele var anderledes. Vejene så anderledes ud. Det natur, det så anderledes ud. Alt var anderledes, end jeg var vant til. Hvordan var det så for dig at komme der som 13-årig og opleve alt det her nye? Det var spændende, men samtidig så forventede jeg noget helt andet, end hvad jeg kom til. Så man kan ikke sige, at jeg blev positivt overrasket. Det gør jeg ikke. Men det var fredeligt. Så hvad var dine forventninger? Så da jeg har boet 6 år uden mine forældre i Afghanistan, hvor de er politiske flygtninger. Og de når desværre ikke at tage alle børnene med, så jeg blev efterladt af mine forældre sammen med mine søskende. Og på et tidspunkt så vidste vi jo ikke, hvor de var henne. Men da jeg fik at vide, at de var i Danmark, der var der gået et stykke tid. Men samtidig så kendte vi ikke Danmark. Vi vidste ikke, hvad Danmark var for et land. Vi havde hørt Europa, vi havde hørt Germany, men ikke noget med Danmark. Og automatisk så får man dannet sig nogle forventninger til Danmark og til Europa. Det er, at man drømmer om noget stort. Luksus. Velfærd. Og der drømmede jeg jo også, at mine forældre har 3-4 biler, kæmpe stor villa, swimmingpool. Det var fordi, jeg sammenlignede det med de rige fra Afghanistan eller Pakistan, som jeg også boede i kort periode. Og når man er rig i Afghanistan og Pakistan, så er man rig. Så er man rigtig rig. Og der har man både et vagt, og man har swimmingpool, man har kæmpe stor villa, 5-6 biler. Og det var det liv, jeg forestillede mig. Så det var noget helt andet at komme til, hvor jeg så forestillede mig, at mine forældre har et kæmpe stor villa, 5-6 biler, 4-hjulstrækker. Det var det så ikke. Samtidig med, da jeg var i Afghanistan, så fik jeg at vide, at i Danmark, der tager man penge ud af en væg. Og der var jeg jo glad, fordi penge, det var det, vi ikke havde jo, da forældre var flygtet. Og så viste det sig, at penge fra væggen, det var et haveautomat, hvilket vi ikke kendte noget til overhovedet på nogen måder.
Så da jeg kom til Danmark, det var rigtigt. Vi kunne tage penge ud af væggen. Men det var bare et haveautomat. Det var dine egne penge, som lå i en bank, hvor du kan have den. Det kan vi ikke noget til. Så derfor så var det et kultur. Det kultur, jeg havde hørt om, det samfund, jeg havde hørt om, var anderledes, end hvad jeg forestillede mig. Landet som sagt i Aalborg Lufthavn, og det blæste rigtig meget. Vi havde ikke nok tøj på. Vinter. Og derfor men det her, det er jo koldt her. Og kommer ud til lufthavnen, vi var enormt glade for at se forældrene efter så mange år. Det var overvældende, fordi vi havde jo savnet dem. Alt hvad man kan savne ved sine forældre. Så man tænker ikke så meget over det materialisme. Men stadig, da jeg kan tydeligt huske, at vi skulle ud til bilerne. Og der holder så min far sin Mazda 626 rusten. Helt rustet. Og så kigger jeg på far og spørger ham, er det din bil? Ja, det er det. Og vi skulle køre videre til lejligheden og komme til et gamle havnelejlighed. Det var ikke et villa. Der var ikke 4-5 biler. Det var et helt andet verden. Men det var dejligt. Det var fredeligt. Dejlig duft. Så fredeligt lyder som om, at det har været rigtig betydningsfuldt. Det er som en afghaner og et barn, som kommer fra et krigsland. Første prioritet, det er sikkerhed. Og det er fred. Hvilket vi ikke hed i Afghanistan. Og det er det, vi savnede allermest. Samtidig selvfølgelig, vi savnede vores forældre. Men usikkerheden, utrygheden, og det gør det også til nogle andre mennesker, kan man sige. Så det savnede vi enormt meget. Og derfor så var vi glade for at være i Danmark. Så hvordan oplevede du den første tid her? Altså, du så havde dine forældre og faderen? Jeg oplevede den første tid, at tidligere om morgenen, dagen efter jeg ankom til Danmark. Jeg havde søskende, som boede her sammen med mine forældre i forvejen, hvor min far han vækker mig tidligere om morgenen. Nu skal du hjælpe din bror. Og jeg kiggede på ham. Hvad skal jeg hjælpe min bror med? Jamen han skal dele aviser ud, og du skal hjælpe ham. Så jeg gik med aviser med min bror og delte aviser ud, hvor han havde lavet et lille plads i den vogn der. Kiggede rundt omkring, og han samlede flasker. Så siger jeg til ham, hvad skal det til for? Flaskepenge, det er til os, siger han. Avispenge, det er til far. Så det var vores lommepenge. Det er det, jeg kom til. Det er det, realiteten var. At man skal selv gøre noget for sig selv. Det lærte jeg dagen efter. Så de forventninger, jeg havde, det var et drøm. Og det gik meget, meget hurtigt op for mig. At det ikke sådan tingene forholder sig, som jeg havde forestillet mig om Europa, om Danmark. Så var det sådan en stor udfordring for dig så, eller hvordan tog du det? Ja, udfordringen var der mange af. Ikke kun materialisme, men også psykisk. Fordi at som et barn, hvis man skal klare sig selv i et land som Afghanistan, uden forældre, så skal man også lære at beskytte sig selv. Og der havde jeg lært at beskytte mig selv. Så meget hurtigt efter, at vi var landet i Aalborg Lufthavn, så flyttede vi til Vejle fra en by, der hedder Hadsund, en lille by. Og der havde jeg ikke gået i skole. Jeg havde ikke gået i skole i Afghanistan. Jeg har aldrig nogensinde gået i skole, før jeg kom til Danmark. Så mit første skoledag, det var i Vejle Kommune, hvor de tog rigtig godt imod os. Mine forældre og mine søskende, de kunne godt tale dansk på daværende tidspunkt. Jeg kunne ikke tale dansk, da jeg havde boet i Danmark i 2 måneder. Så det var absolut et nyt verden at komme til, da jeg landede i Vejle, efter jeg havde boet et par måneder i Aalborg. Hvordan var det at komme i skole her, uden at kunne sproget overhovedet? Det var så straks en udfordring, hvordan det var at starte i skole i Danmark, da jeg aldrig havde gået i skole, og jeg var 13 år gammel.
Og det var noget nyt at vende sig til, at man skal lytte til andre. Man skal gøre noget. Der bliver stillet krav til os. Og vi skulle lære noget. Men det var også så spændende. Fordi jeg vil gerne lære sproget. Jeg vil gerne lære noget. Men på det var et tidspunkt, jeg koncentrerede mig ikke så meget om skole. Så da jeg startede i skole, jeg tænkte, at alle var imod mig, og jeg skulle beskytte mig. Så det endte med, at fra første skoledag, så begyndte jeg at slås. Når andre elever kiggede på mig, så eneste måde, jeg kunne reagere på, det var, at jeg slog ud efter dem. Hvilket det ikke var. Jeg kunne ikke se det på det tidspunkt, men det kan jeg i dag, som jeg fortryder. At det er jo ikke det, vi mennesker er skabt til, at slå på andre. Men Jammer, jeg tænker jo nu ved jeg jo, selvom du lige har fortalt om det nu, at du i virkeligheden har klaret det rigtig, rigtig godt. Så hvad har været det, der har fået dig væk fra, at altså på den måde beskytte dig og at gå i slåskamp? Jeg er på skolen, da jeg var ude i udfordringer, hvor mine engagementer gik ud over andre elever og skolelærerne. Så kom jeg i kontakt med min klasselærer fra noget, der hedder modtageklasse, som er et klasse for flygtningebørn, der kommer ny til Danmark, hvor de skal lære sprog. Og min klasselærer, hun lyttede til mig, og hun indså, at jeg havde et problem. Jeg havde nogle udfordringer i livet, som der skulle arbejdes med. Så hun henvendte sig til kommunen og til de andre aktører, som der er, hvor de hjælper børnene, for at jeg skulle have noget psykologisk hjælp. Hvilket jeg også fik. Der gik godt nok et stykke tid, men jeg blev tilknyttet til et tortur- og krisecenter, hvor der var kompetente psykologer. Jeg var det første barn for det center nogensinde, de havde modtaget, som havde et traume, krisetraume, som jeg fik behandling for i mange år. Det var vendepunktet i mit liv. Samtidig vendepunktet var også, at jeg indså meget, meget hurtigt i Danmark, at man skal gøre selv noget for sig selv. Så jeg begyndte at arbejde i fritid. Efter skolen fik jeg et job ved et fabrik, hvor vi arbejdede. Om aftenen der arbejdede jeg i restaurant. Og hvis vi blev opsagt fra restaurant, så tog jeg telefonen på og ringede til samtlige restauranter i Vejle, om de manglede en medarbejder. På den måde så fik jeg et job. Jeg har aldrig problemer med at få et job. Så jeg har arbejdet på næsten samtlige restauranter i Vejle, og har delt aviser i alle gader i Vejle. Har arbejdet i supermarked, fritidsjob, hvor jeg fejede gulv til at starte med, hvor vi kalder det for flaskedreng. Og så var der en dag en indvandrer, som bor i det lokale område, hvor jeg arbejdede. Han er en meget, meget motiverende person, hvor han motiverer andre unge mennesker og giver dem et håb. Så siger han til mig, at i dag fejrer du i butikken her i supermarkedet. I morgen så er du butikschef, hvis du fortsætter på samme måde. Og det glemmer jeg jo aldrig. Og det er det, jeg gør. At jeg har altid bestræbet mig på at gå højere op i mit liv. Så blev du butikschef? Jeg blev butikschef som 21-årig i en Aldi-butik, hvor alle mine medarbejdere var ældre end mig. Og som 21-årig så kom jeg i en lille butik som butikschef. Og da jeg havde spist morgenmad med mine kollegaer, og da jeg gad at arbejde ud til dem, så sad jeg på kontoret og trillede et par tår og tænkte jeg, det her, det kan jeg godt være stolt af. Fordi som 21-årig og butikschef i en Aldi-butik, hvor du kom til Danmark som 13-årig, og de andre er ældre end dig,
men du er butikschef. Det er positivt. Absolut, ja. Ja. Men er du så stadigvæk butikschef der, eller hvordan? Jeg er ikke butikschef i dag. Jeg har haft rigtig meget erhvervserfaring i livet, siden jeg var færdig med handelsskole. Og efterfølgende taget en uddannelse inden for detailhandel som leder. Så har jeg arbejdet inden for ledelse. Og i dag der er jeg selvstændig, hvor jeg har mit eget virksomhed. Hjælper andre mennesker, andre borgere til at blive integreret og være en del af det samfund, som vi har i dag, og bidrage til samfundet. Hjælper de svage borgere til at give dem et håb igen. Etniske danske borgere til at komme tilbage på arbejdsmarkedet. Så jeg har et selvstændigt firma i dag som privat aktør, hvor vi hjælper jobcentrene med at få ledige folk tilbage på arbejdsmarkedet. Om det er en time om ugen, eller det er 37 timer. En time er bedre end ingenting. Så vi hjælper dem med at komme tilbage og bidrage til samfundet, men samtidig med at få et bedre livskvalitet for dem selv og deres børn. Så hvad er dit bedste råd i forhold til dem, der ligesom skal komme ind og blive en ligeværdig del af samfundet og føle sig som en ligeværdig del af samfundet? Mit råd er jo til alle dem, der kommer her til Danmark, til Vejle, at man skal selv gøre noget for tingene. Man skal rejse sig op og beslutte sig, hvad er det, man vil. Et land som Danmark, vi har mulighed for alt. I dag kan du gå på universitet, om du er 64 år, eller om du er 34. Der er forskellige veje at vælge mellem. Hvis man vælger at være kriminel, så kan man godt blive kriminel. Hvis man vælger at tage stoffer, hvis man vælger at gøre andre noget ondt, så kan man også godt gøre det. Men livet, det handler jo ikke om det. Og så kan man også vælge at få succes i livet. Få livskvalitet. Giv noget til samfundet. Giv noget til børnene. Gør et forskel for andre mennesker. Spred noget glæde blandt andre mennesker. På den måde, så kan man selv vælge noget. Men man skal selv tage initiativ og gøre noget for det. Der er ikke noget, der kommer af sig selv. Jeg har gjort toiletter rent i mit liv. Jeg har gået med aviser. Der er ikke noget som helst, jeg ikke har arbejdet med. Om det er rengøring, eller om det er som direktør i dag. Prøv det hele. Livet. Vi har det livet, og der er opsving og nedsving i livet. Men vi skal gøre noget aktivt. For at gøre det til noget positivt. Gøre noget positivt i livet. Den 4-hjulstræk, som jeg drømte om, min far havde stående i garage. Den har jeg fået i dag, men jeg har selv knoklet for det, arbejdet for det. Arbejder stadig 12 timer, 13 timer om dagen for det. Det er ejendom. De ting, materialisme, det gør ikke en glad. Men livskvaliteten kan blive bedre, hvis du selv er aktiv til at gøre tingene. Så mit råd er, at så længe man selv kan klare sig selv, så gør det. Tag dig noget uddannelse. Få noget viden. Og tag en del af det her samfund, vi har i dag. Fordi en ting ved jeg. Jeg rejser ikke tilbage. Mine børn rejser ikke tilbage. Forældre rejser ikke tilbage. Søskende rejser ikke tilbage. Jeg har endda sågar skrevet i testamentet, den dag jeg dør, så vil jeg begraves i Danmark og i Vejle. Fordi det er her, jeg hører hjem. Når vores anden etniske borgere kommer til Danmark, de kommer for at blive som borgere i kommunen, som borgere i Danmark. Vi skal tage godt imod dem. Hvor viser vi dem vejen til det rette, hvor de kan bidrage til samfundet. På den måde, så kan vi også lære dem til at stå på sit eget ben. Det er jo hjælp til selvhjælp. Det er vi. Og så har jeg også et godt råd til samfundet, som også, altså til kommunen. Der er ingen grund til at holde borgerne i hånd hele tiden.
Giv slip, lær dem at stå på sine egne ben. Stil krav til dem, samtidig med at behandle dem med respekt. Hvad så med den, sådan bliver jeg lige nysgerrig på, nu siger du kommunen, og der er det jo typisk der, man har ansat. Men hvad med den almene borger? Er der noget, man der kan gøre for også at gøre det nemmere at blive en del af samfundet? Altså almene borger, det vi kan være gode til tider, det er, at vi kan bedømme nogen på hudfarve. Allerede første håndtryk, så kan vi tænke noget negativt. Tænk positivt om den enkelte mennesker, fordi alle mennesker har et eller andet kompetence og ressourcer i sig. Alle mennesker har noget positivt i sig. Hvis vi møder et menneske med et smil, så får vi smil tilbage. Hvis vi strækker hånden ud til et menneske, så får vi et hånd tilbage. På den måde, hvis vi som almindelige borgere åbner døren til dem, hvor vi lærer vores kultur til de nye ankommende, så lærer de også deres kultur. Og hvis vi åbner dørene ind for vores virksomheder og giver dem chance til at komme og arbejde, og ikke se sprog som et barriere fra dag 1 af, men samtidig med at give dem mulighed, så de kan blive bedre, så de kan lære det. Vær tålmodig med dem. Vi har brug for det. Vi har brug for den på arbejdsmarkedet. Vi har brug for den i vores velfærdssystem, i sundhedsområdet. Vi har brug for vores nye ankommende. Det er jo flere hænder, vi har til samfundet til at løfte opgaven. Så derfor så skal vi være fælles om det. Det er jo ikke kun kommunen, der kan gøre det. Kun regeringen kan gøre det. Nej, alle mine borgere kan også strække hånden ud til dem. Virksomheder. Og det leder mig så lige hen til i forhold til sådan, at nu sagde tidligere, at Vejle hører du helt sikkert hjemme i, at du er glad for Vejle. Så hvordan har du oplevet det at blive taget imod i Vejle? Men bliver taget rigtig godt imod i Vejle. Nu har jeg selv også arbejdet, hvor jeg har været med til at tage imod de nye ankomne. Vi kan være stolte af i Vejle, at vi er så gode til at tage imod flygtninge og indvandrere, samtidig med at få dem til beskæftigelse og hjælpe dem hen ad vejen. Men selvfølgelig har vi nogle borgere, hvor de kommer med de forventninger, som jeg gør, og forbliver der, og ikke kan se realiteten i øjnene. Der er der en del arbejde med dem. Så er der også som sagt nogle andre borgere, som har reelle udfordringer, skavanker. Og der er Vejle Kommune rigtig god til at henvise dem i de forskellige steder i Vejle, hvor de kan få professionel hjælp til deres skavanker, om det er psykisk eller fysisk. Så på den måde screenede borgere fra dag 1 af og få det rette, placerede borgere til det rette sted, til det rette hjælp. Så når vi meget. Er der andet, du sådan tænker er vigtigt, at man er opmærksom på? Noget, vi ikke sådan har vendt, eller noget, du synes? Det jeg tænker, som en flygtning, som en indvandrer, der er i Danmark, samtidig med, at jeg kan ikke være mere dansk, end jeg er. At man skal jo ikke bedømme alle og generalisere. At måske er der 5-10%, som gør noget, som ikke er helt overensstemmende med det lov, de regler, den grundlov, vi har. Så betyder det ikke, at alle andre er også lige sådan. Og der møder vi tit og ofte, eller jeg gør, hvor der bliver sådan, du er jo ikke integreret. Jamen, hvad er integration for dig? Ikke nok med, jeg er integreret. Jeg får jo også andre anden etniske borgere til at blive integreret på den rette måde. Hvor vi giver virksomheder arbejdskraft, samtidig med, at vi får borgerne til at betale skat og være en del af samfundet. Så derfor så skal man ikke dømme en på forhånd og strække hånden ud og tage imod med et smil. Er der andet, du synes, vi ligesom skal? Noget, du gerne vil have, vi kommer omkring? Noget, jeg skal sådan noget?
vi har jo talt sådan meget arbejdsmæssigt på noget. Du skrev i forbindelse med spørgsmålet her også noget om, at hvordan er det også, du sagde også selv nu noget med at komme ind i samfundet ved at tage del i det. Det kunne jeg godt være lidt nysgerrig på det, men hvordan kan man, hvis det ikke er i arbejde, hvad kan man så gøre for at tage del, eller for at prøve at... I Danmark, som en flygtning for eksempel, som jeg... Undskyld, det skal vi jo godt. Som en flygtning som jeg, der har vi i Danmark ikke... Der har vi tradition for foreningslivet, fritidsaktiviteter. Det havde man ikke i Afghanistan. Det har man ikke i Afghanistan, hvor man arbejder som frivillig. Hvor man deltager i fritidsaktiviteter. Det er vi rigtig gode til, også i Vejle Kommune. Og det er det, vi kan også lære af vores nye ankommende. At være en del af det foreningsliv, vi har som frivillig. Gør et forskel. Og det kan man godt. De ved det ikke. De kan ikke til det. Fritidsaktiviteter med børnene. Vi har også måden, vi opdrager børn på, det er anderledes. Det er anderledes i Danmark i forhold til det er i Mellemøsten, i Afghanistan. Og det kan de lære rigtig meget, vores nye ankommende, for at se, at opdragelsen starter allerede fra dag 1 af. Ikke som når de er 7 år. Og der kan vi lære vores nye ankommende, hvad vil det sige at opdrage børnene. Det er ikke skolen, hvor mange etniske borgere vil pege på skolen, at det er skolen, det er kommunen, der skal opdrage vores børn. Nej, det er det ikke. Det er forældrenes ansvar. Så på den måde, der kan man godt gøre et forskel. Ja. Hjælp unge mennesker, det jeg brænder rigtig, rigtig meget på for i dag, det er også de unge mennesker, hvor de går og får sig et fritidsjob ved siden af skolen. Jeg snakker om job rigtig meget, beskæftigelse rigtig meget i dag, fordi der ved jeg også, at det er nøglen. Det er nøglen til samfundet. Det er nøglen til et bedre livskvalitet. Det er nøglen til integration. Det er nøglen til sprog. Det er nøglen til disciplin. Det er beskæftigelse, fordi der bliver stillet krav til dig. Og det er det, vi bliver nødt til at hjælpe de unge, de ældre, de nyankomne med at være en del af det. Til dem, der kan. Dem, der ikke kan, de skal have noget hjælp. Om det er psykisk eller fysisk, så skal de have hjælp til at stå på sin eget ben. I dag, der er jeg så privilegeret, at jeg sidder og kan have møder med meget, meget højstående folk, som jeg aldrig havde drømt om, og sidde ansigt til ansigt mod dem. Hvor vi diskuterer blandt andet, hvordan vi kan gøre bedre. Danmark bedre sted for vores nye ankommende. Hvad vi kan gøre for kvinderne. Hvordan får vi kvinderne ud på arbejdsmarkedet? Så på det korte tid, som jeg har været i Danmark, som jeg har, så føler jeg, at jeg tager aktiv deltagelse i samfundet. Og de idéer, jeg har til at give til andre politikere for eksempel, til andre borgere, til kommunale verden. Hvad er det, vi kan gøre for at fremme vores integration? Det lyder virkelig som om du gør det. Jeg har lige lyst til sådan, for alligevel lige sådan afslutningsvis at spørge, hvad er den bedste oplevelse, du så har haft, mens du har... Jeg har haft mange rigtig gode oplevelser i Danmark. Men jeg skal ikke glemme, at jeg er også en flygtning, eller det skal man ikke. At nogle gange så har jeg også behov for at koble fra. Hvor der er nogle gamle perioder, som fylder lidt ekstra i tidsrummerne. I perioder. Så kommer jeg typisk ud og sidder ved vand helt alene og vil ikke snakke med nogen. Så på den måde har jeg noget i bagagen med mig.
Men jeg har fundet en vej til at takle det. I forhold til gode oplevelser i Danmark, der har været rigtig gode oplevelser. Blandt andet, at jeg har fået mig en uddannelse. Den dag, jeg fik studenterhue på, og se min mor i øjnene. Den dag, jeg blev butikschef. Den dag, jeg fik min datter. Så jeg har haft rigtig gode oplevelser. Men en oplevelse glemmer jeg aldrig. Og min bror, som jeg fik i job. Hun kom fra Mellemøsten og tørklæde på. Og banker på min dør. Jeg kendte hende ikke overhovedet. Siger hun, jeg har hørt, du hjælper folk i job i Danmark, i Vejle. Jeg vil gerne job. Hendes dansk. Hun kunne ikke så meget dansk overhovedet. Og vores kvindelige borger, hun kom som sagt fra Mellemøsten, taler arabisk. Sagde til hende, hvad er dit drøm? Hvad vil du arbejde med? Så smiler hun. Du skal ikke tænke på min drøm, du skal bare finde et job. Jeg vil gerne tjene mine penge. Så nej, jeg vil gerne høre om drømme. Jamen min drøm er at arbejde i en børnehave. Hvilket jeg har drømmet rigtig længe. Da jeg ikke selv har børn. Så det er jo ikke en stor udfordring. Vi finder et job til dig i en børnehave. Så ringer jeg til vores netværk. De børnehaveleder jeg kender, eller finder nogen, kommer til det første samtale, så får hun ikke jobbet. Eller praktik, for den sags skyld. Vi er gået efter praktik, fordi hun er tørklæde på. Og så græder hun naturligvis, og bliver ked af det. Og spørger, om hun vel skal tage tørklæden af, hvis det er en udfordring. Så sagde jeg, nej, det skal hun ikke. Men vi var i den børnehave. Hun fik praktik. Efter 15 dage blev jeg ringet op, hvor hun blev tilbudt et fuldtidsjob. Og den borger møder jeg så efter 1,5 år i Vejle Gågade, Vejle Centrum. Jeg havde ikke set hende i 1,5 år. Så stopper hun mig op, og hun har tøj i øjnene. Så siger hun til mig, Gud, Allah har ikke givet mig børn, men du har været med til at hjælpe mig med det følelse, at jeg mangler ingen børn. Så hun lavede det, vi kalder for dua, velsignelse. Siger hun til mig hver aften, før jeg går i seng. Så du er i mine tanker hver dag. Og det kan man ikke købe for penge, den glæde, jeg fik der. Det tårer, jeg så på det tidspunkt. Det bekræftede mig i, at det, jeg gør for andre mennesker, det er rigtigt. Så det var et rigtig, rigtig god oplevelse. Inden for beskæftigelse, inden for det, jeg har arbejdet med. Så det er en rigtig god oplevelse. Men i dag, der er jeg glad for, at vi har et sundt, rask liv, som jeg har i dag. Både inden for private og så inden for det arbejdsmæssige, som jeg har. Jeg trives rigtig godt. Men selvfølgelig er det livet, man har op- og nedtur. Og det har jeg også. Det har vi alle mennesker. På en eller anden måde. Men man skal aldrig lade sig falde. Man skal stå på benene igen, fordi det kan vi klare. Hvis du falder, det er i hvert fald ikke første gang eller sidste gang, du kommer til at falde. Det prøver vi mange gange i livet. Men det gør os kun stærkere for at stå på benene igen. Så spørger jeg dig sådan alligevel også lige, så hvad er det største fald, du har rejst dig efter? Det største fald var, at mine forældre tog afsted fra Afghanistan uden mig. Hvor jeg har sovet i bjerge ude på gade. Og har været igennem rigtig, rigtig, rigtig meget. Mest håbet for livet. Det har været et stort tab for mig. I mit liv. At så mange år af mit liv er gået i spil. Og der formår jeg at rejse mig op igen. Så har jeg også prøvet nogle andre ting rigtig meget, hvor jeg er faldet.
Og det arbejder jeg stadig med at rejse mig op fra. På det private front. Og jeg skal nok komme op igen. Det skal jeg nok. Og det ved jeg gør. Så der er mange ting, hvor man er faldet. Men der er nogle ting, hvor det er små ting, man falder med. Det er små udfordringer, og så er der noget, der er større. Men der er ikke noget udfordringer, der er større nok til, at du ikke kan stå på dit ben igen. Det har jeg lært i livet. Som 6-7-årig, jeg har set mennesker blive slagtet. Jeg har haft menneskers blod på mit ansigt, ved at de bliver slået ihjel. Jeg har prøvet alt. Men i dag står jeg jo på benene og klarer mig fint. Og det er jeg taknemmelig for. Tak. Selv tak.